næsten ubegrænset var det, tiden er brugt for at lære vores fuglehunde at tage stand og i det hele taget opføre sig ordentligt på marken. Vi vil her lave en film, hvordan vi vil vise vores metode. Den er lidt enklere, synes vi selv. De små valpe bliver trænet med en stang med en vinge på, hvor de skal lære at tage stand for, og de skal lære at rejse. Det er meget brugt. Jeg forstår det ikke helt. Forstanden er ganske naturlig. Og det er næsten sådan, at hvis man træner stand for meget, så får man hund, der står for alt muligt færd. Vi mener, at standen skal komme naturligt. Når hunden den bliver lidt ældre, er det mange, som det bruger sådan en støbmaskine, hvor man sætter en due i. Det gør jeg ikke. Det er ingen grund til. Og så når hunden tager stand på maskinen, så trykker man på knappen, og så ryger duen op. Hvis hunden er lidt blød, bliver den forskrækket. Næste gang, så står den 2-3 meter længere væk, og så begynder den at ringe, når den skal rejse på maskinen, fordi at den er bange for lyden. Det næste, man kan risikere, den anden ting ved den maskine, er jo, at fuglen trykker ikke. En fuglehund, den skal bruges til jagt på skovfugle og raphøns og hvad hedder de, altså ærehøns og fasaner. Fugle, som det trykker naturligt, og det er det, de skal lære. At stå for en tamdue har de overhovedet ikke nogen grund til at lære. Ligeledes så er der også nogen, der bruger duerne til at lære dem ro på. Det kan man godt i den sigt, man kan lære dem respekt, når duerne flyver foran dem. Man sætter hunden af, og så lærer man nu duen flyve. Det er en fin træning, men det har jo ikke noget med stand at gøre. Så er kommet videre, og man alligevel ikke har fået lært sin hund ro respekt for tamduen. Jamen altså, så sætter man den næste på, og det kan jo for eksempel være en elhalsbånd, som er meget benyttet til at stoppe hunde på, det praller og går efter, selvom det er ulovligt. Og på fugl er et elhalsbånd absolut noget møg, så det lægger vi straks væk. Mange lærer også deres hunde at rende med en lang line. Det er meget brugt, i hvert fald i Norge, ser man. Det er i hvert fald langt bedre end det her. Men efter vores idé, der skal hundene være dresseret, inden de kommer i marken, så går det hele meget nemmere. Standen skal komme naturligt, og det er det, vi vil bruge den her film til at vise, hvordan vi her på Kragborg lærer dem at gå i marken og tage en naturlig stand. At mange af de her metoder med stokken og udkasteren og lang line, det her det vil ikke helt væk, for det er jo forbudt. Det er brugbare i visse situationer, det er jeg ikke i tvivl om. Men jeg er helt sikker på selv, at hvis man giver dressuren tidligt til hundene, sådan man kan styre dem på marken og styre dem i situationerne, som vi her har lavet den film om, så går det meget, meget nemmere, og man slipper for en masse fejl. Hunde, der ikke vil rejse, og hunde, der ringer og så videre. Standinstinktet er en medfødt egenskab, som vi har udviklet ved vores stående fuglehunde. I naturen sniger de sig ind på byttet, fokuserer, for siden at jagte det for at fange det. Gennem avl og træning har vi videreudviklet de medfødte instinkter ved den stående fuglehund. Vi har lært hunden, eller forsøger at lære hunden, at vi skal styre dens medfødte instinkter ved træningen, sådan at den bliver stående, venter, til vi kommer op og beder den om at rejse fuglen.
og dernæst forholde sig roligt, så vi kan skyde fuglen, og så hente fuglen, når den er skudt. Det er en videreudvikling af det, hunden skal gøre naturligt, navlebyttet og fange det. Når der er flere hunde på jagt, så har vi lært de andre hunde at respektere den stående hund, altså at sekundere, sådan at der er ro og fred til at afvikle én situation ad gangen. Det er igen udviklingen af flokinstinktet, hvor det er os, der er flokfører. Alle hunde rejser fuglen naturligt. Det skal de gøre for at kunne tage det. Det er jagtinstinktet. Når vi træner hunden, er der stor risiko for, at vi ødelægger denne naturlige rejsning, hvis ikke vi er forsigtige og træner hunden korrekt. Der er stor forskel på, hvor meget korrektion i standen en hund kan tåle, inden den begynder at blive træ i rejsningen eller at ringe. Vi gør det, at vi giver hundene klar grunddressur og lærer dem konsekvensrapportering, inden vi begynder i marken, for på den måde at have en god kontakt med hunden, og den er klar over, at vi er flokfører. Så skal der ikke nær så meget dressur til, for at få hunden til at stå og blive stående og ikke gå efter. Lige så vigtigt som standen er det selvfølgelig, at hunden sikkert og hurtigt kan bringe det skudte og især det anskudte vildt ind. Derfor lærer vi dem lydighed og rapportering helt fra hvalp af. Og at man kan holde hunden rolig, så den kan koncentrere sig om opgaven, det er absolut også vigtigt, så den ikke bare stormer afsted, når der bliver skudt. Hvis der er skudt flere stykker vildt, så er det vigtigt, at den henter det anskudte først. Derfor skal man kunne dirigere sin hund. Her er Maiken, en ung engelsætter. Den har vi lært konsekvensrapportering, og træner her lydighed inde i haven, hvor der løber nogle kaniner rundt. Det kunne også være dværghøns eller andre dyr. Vi vil have den til at rapportere, imens kaninerne færdes rundt på græsplænen. Maiken er meget fokuseret på kaninerne. Det er ikke standen, der er et problem. Det er et problem at få den til at lystre, mens kaninerne løber rundt om den. Og så længe den ikke lystrer, så er der ingen grund til at slippe den på marken. For når man ikke kan få den til at lystre på tæt hold, hvordan kan vi så få den til det på lang afstand, når der er vildt? Så vi prøver at gøre den lydig her, og det går fint. Den aborterer dummien, som bliver kastet rundt foran kaninerne. Og selvom den er meget tændt på kaninerne, så kan vi få den til at udføre opgaven, og på den måde lære den at fokusere på vores kommandoer. Det er en meget bedre måde at gøre hunden lydig på, end at træne lydighed, når den render på marken. Denne hund har lært at aborterer fra helt lille, og ved udmærket godt, hvad den skal, og udfører også jobbet. Nogle mener ikke, at hundene kan tåle dressuren, før de bliver sluppet løs. For på fjellet skal de gå meget stort, og mange er bange for, at de ikke går stort nok. Vi mener, at hvis hunden ikke kan tåle den dressur, så er den ikke egnet som jagthund. Når man begynder dressuren, som vi gør, med de helt små hvalpe, så er det ikke nogen hård metode, og hunden er lige fra start klar over, at vi er flokfører. Om den lærer at tage stand som 3 måneders eller 1 års, det ser vi ikke som noget problem. Det er langt vigtigere, at man giver sig den tid, der skal til. Hvis hunden er lydig, så tager det meget kort tid at lære den at tage stand. Det betyder selvfølgelig ikke, at man ikke skal prøve at få hunden for fugl, når den er lille. Det sker der ikke noget ved. Men lad være med at pæse den frem. Standen kommer helt af sig selv, når du har en lydig hund. Nu synes vi, at Maiken er klar til at starte sin karriere for fugl. Hun har selvfølgelig fået lov at løbe i skoven osv., men vi har egentlig ikke ført den for fugl for at få stand før nu, hvor vi mener, hun er så lydig, at vi burde kunne stoppe den. Og når vi kan det, så kommer standen ganske hurtigt. Maiken går et vældig flot sø, og inden længe render den lige ind i en fugl, og den vil efter den. Det lykkes efter kort tid at stoppe hunden. Og når vi kan det, så kommer standen af sig selv. Allerede næste dag har den standen. Når den står, så støtter vi den lidt, enten på stemmen eller fløjten, hvis den vil gå frem. Den er vant til, at den skal lystre, siger vi til den, og støtter den ved at fløjte ganske lavt. Fløjten er den samme, som vi bruger til at stoppe den med. Når den står, så lader vi den vente et stykke tid. Det kan den lige så godt lære med det samme. Når den har rejst fuglen, så sætter vi den ikke af. Den bliver kaldt ind, for på den måde er vi sikre på, at vi ikke gør den træ i rejsningen.
Her rejser hun fuglen på fuld tryk. Helt perfekt. 5-6 meter efter den, så står hun og kigger, for vi kalder meget bestemt på hende. Er hunden ikke helt vågen, så kan man godt lade den pralle et par gange for at sætte lidt gang i den. Men hvis hunden er jagttind, skal man passe på. Man kan få et rigtig stort arbejde bagefter. Denne hund er rigeligt jagttændt. Den mangler dressur. Helt galt bliver det, hvis fuglene er af så dårlig en kvalitet, at de unge hunde kan lære, at de kan fange dem. Så kan man få et rigtig stort efterarbejde. Det ville ikke have været så stort et problem, hvis hunden her havde været veldresseret, inden den kom i marken. Så havde det blot været en abortering. Det skal ingen hemmelighed være, at vi ikke er tilhængere af, at hunde render rundt med lange liner. Vi mener, at dressuren skal være sådan, at det ikke er nødvendigt. Ellers har det en stor tendens til, at det vender tilbage til samme niveau, når man tager linen af. Men ved den her hund, der er et års tid gammel, har føreren sat en lang line på og ladet den løbe med den. Den skal forære høns for første gang. Og det er i hvert fald langt bedre, end at den får lov at gå efter. Denne unge sætter er ganske tændt i forvejen. Nu har den en flot stand. Og nu giver vi os rigtig god tid, inden den får lov at rejse fuglen. Når hunden skal rejse, så er det vigtigt ikke at give et ordentligt ryk i linen. Linen skal bruges til at holde igen med, så hunden ikke går efter. Og da det er udsatte fugle, så må den selvfølgelig ikke kunne fange dem. Når hunden om lidt rejser, så giver den et ordentligt spring op i luften. Den springer efter fuglen. Det er ikke fordi vi rykker i linen, og som man kan se, så vil føreren have hunden til at sidde ned. Havde det været os, så vil vi blot have rost hunden. Vi sætter aldrig vores hunde af, når de har rejst en fugl. Det synes vi er for farligt. Vi mener, de fleste bliver træge i rejsningen, når man stopper dem på den måde. Stopper man dem hver gang, de går frem, så må en lydig hund få den fornemmelse, at den ikke må gå frem i det hele taget. Her har føreren valgt at gå op og sætte en line på hunden, inden den skal rejse fuglen. Det skal man være lidt forsigtig med, for man skal have hunden til at blive stående, til man kommer derop, og på den måde kan man risikere at gøre den træ i rejsningen. Det her det er en hund, der rejser meget hårdt i forvejen, så her er ikke den store risiko, og føreren vil jo heller ikke have, at den skal gå efter. Nu får den lov at vente lidt. Når den så rejser, så er det samme igen. Helst ikke noget ryk i linen. Kald hunden ind, og så masser af ros. Det er selvfølgelig langt bedre, end at dække hunden af, eller sætte den af, når den vil gå efter. Men endnu bedre havde det været, hvis dressuren var sådan, at den kunne kaldes ind, når den havde rejst fuglen. Det eneste sted, vi selv bruger lang line, det er, når der skal fældes fugl for første gang. Så lister vi en line på hunden, selvfølgelig for at undgå, at den knaldaborterer. Og når man har gjort det 2-3 gange på den måde, så er det ikke noget problem. Og selvom vi ikke er glade for de lange liner, så er det bedre, end at den knaldaborterer, så vi skal efter den bagefter. Her rejser den i tempo, en enlig agerhøne. Og føreren smider sig ned, så Christine kan komme til at skyde. Vi kalder hunden ind og tager det helt roligt. Den skal ikke abortere fuglen, før den er helt i ro. Vi går lidt tilbage og venter. Og så sender vi hunden ud at abortere. Hvis man gør det på denne måde, så får man ikke en knaldabortør. Og man gør selvfølgelig det samme, når man har taget den lange line af. Så lader man hunden rejse, og fuglen bliver fældet, og man sørger for, at hunden er helt rolig. Christine tager hunden med tilbage, for at den kan køle ned, inden den bliver sendt ud for at abortere. En aborteringsopgave er meget lettere for hunden at udføre, når den først er kølet ned, end hvis man lod den storme ud med det samme. For hunden helt rolig, inden den bliver sendt ud at abortere.
Lad man den abortere med det samme, mens den er overtændt, så får man hurtigt en knaldabortør. Og det er meget lettere, hvis den aldrig havde nået at knaldabortere, end at man skal vende den af med det, når den først har lært det. Selvfølgelig kan det lade sig gøre. Det tager bare lidt længere tid, og måden er den samme. Og den bliver absolut ikke ringere til at finde fuglene, fordi den ikke bliver sendt ud med det samme. Når der er kommet ro over den, så koncentrerer den sig bedre om sin opgave. Det kan være et stort problem at lære hunden ro i opflugt. Nogle tåler, at man råber og skriger og rykker i dem. Andre tåler ingenting, før de bliver træge i rejsningen. Helt nægter at rejse, eller eventuelt ringer fuglen. Derfor er det så vigtigt, at dressuren er på plads, så det ikke er nødvendigt at korrigere hunden så hårdt. Her er en pointer, som ikke rejser særlig hårdt. Den går fremad, men forsigtigt. Fuglen løber foran den, og det er ligesom om, at når den kan se fuglen, så stopper den op og tør ikke gå videre. Den har nok været dresseret for hårdt i fugl, og det skal vi have afhjulpet. Hvordan man får hundene til at rejse ordentligt igen, det må man vurdere fra hund til hund. Der er meget forskel på psyken. Denne hund får et lille spark i bagen. Det er ikke noget, der gør ondt. Så springer hunden frem. Det var nemt nok. Er hunden gået helt i baglås som den her, så er det en rigtig god idé at glemme dressuren og lade den gå på jagt. Helst på vilde fugle, der rejser meget bedre end udsatte. Det er fordi hunden har fået for meget respekt for føreren, så prøv at gøre den lidt vild igen. Hvis man presser en hund, der er blevet træ i rejsningen, så risikerer man, at den begynder at ringe fuglen. Det vil sige, at den ikke tør gå direkte til fuglen, men den går rundt om den, og på den måde kommer den på et tidspunkt i dårlig vind, så det er absolut ikke effektivt. Ringningen kan ses på mange måder, men her er et eksempel. Fuglen sad lige foran hunden. Nu går den først rundt på den ene side, og så ved den ikke rigtigt, hvad den skal, og så løber den hele vejen rundt. Her skal man prøve at komme ind på siden af hunden, så den ikke kan løbe udenom. Men igen, lad den komme på jagt og få mere mod. Her er det fordi hunden er blevet stoppet for hårdt, i forhold til hvad den hund kan tåle. Er hunden træ i rejsningen, så bliver aldrig stående bag den. Gå frisk op til den, eventuelt forbi den, og skub lidt til den med hånden, i det man går forbi, så løsner den op. Når hunden har rejst, så sætter føreren ikke hunden af. Han kalder på den. Den bliver stående, og han går hen og roser den. Det værste man kan gøre, det er som her, at stå og stampe i jorden bagved, fordi man ikke vil gå forbi hunden. Så låser den blot endnu mere. Man skal huske, at selvom man ikke må gå forbi hunden, når man er på prøve, så er træning og prøve to vidt forskellige ting. Her er en hund, der er lidt forsigtig. Er hunden ikke frisk til at rejse, så skal man ikke stå og vente. Så går man op og lader den rejse med det samme. Jo længere tid hunden står, jo mere låser den som regel. Det gælder selvfølgelig kun hunde, der har problemer med rejsningen. Normalt skal de jo lære at vente, indtil man kommer på plads. Nu går føreren tøvende frem, og det smitter af på hunden. Den går lige så tøvende frem, så der sker meget lidt i starten. Så begynder føreren at gå lidt hurtigere frem, og så får han hunden presset. Til sidst kommer den derned, og de får ved fælles hjælp rejst en fugl. Her ses samme hund, der har en ny stand, og makkerhunden sekunderer. Det ser vældig flot ud. Vi skal lige have en line på makkerhunden, før vi kan afvikle situationen. Vi skal sørge for, at der er ro omkring det. Og så vil føreren prøve at rejse på en anden måde,
hvor han frisk går frem til sin hund. Så springer hunden frem og rejser fuglen, og han kalder den ind. Sådan skal det være. Det vi viser nu, det skal man være lidt forsigtig med. Mange hunde springer frem lige så snart man rører ved dem. Vi har en lang pind, som vi kilder hunden med nede ved haserne. Vi slår ikke, selvom det ser voldsomt ud. Hvis man er for hård, så risikerer man, at hunden enten begynder at ringe, eller finder på at blinke. Det vil sige, at den lader, som om den ikke kan finde fuglen. Er man alt for glad for, at hunden har stand, og roser den alt for meget, så vil den ofte begynde at tage tomme stande. Husk, at standen er en naturlig del af søet, og det er vældig godt, hvis der er fugl. Selvfølgelig skal man rose hunden, hvis der er fugl. Hvis man er i tvivl, så jager man blot hunden videre med det samme. Er der fugle alligevel, har man jo blot givet en rejseordre. På denne unge hund kan man tydeligt se, at den ikke ved, hvor fuglen er. Den står med åben mund og puster. Hvis den var sikker på, hvor fuglen var, så ville standen være stram, og den ville have lukket munden. Her giver vi den tid. Vi går ikke op til hunden, før standen er stram, og vi beder den ikke om at rejse, før standen er stram. Hunden skal gøre sine egne erfaringer. De fleste hunde vil forsigtigt tage et skridt frem og få navlet fuglen præcist og blive stram i standen. Hvis hunden kommer til at støde fuglen, så bliver den blot sat af. Hvis den har en stram stand, så beder vi den om at rejse, kalder hunden ind og roser den. Men husk at give hunden tid til at få sine egne erfaringer. Det her er ikke en tom stand. Den skal blot have tid til at navle fuglen. Hvis hunden ikke har en virkelig stram stand, det vil sige, at den har navlet fuglen præcist, så risikerer man let, at fuglen løber fra den, eller hunden rejser forbi den, som denne hund, hvor fuglen er løbet af vind. Om lidt støder den fuglen i medvind, og der bliver en jagtbar situation, men det er kun held, at den fugl kommer på vingerne. Træk tilbage, hvis hunden ikke kan finde fuglen. Den er som regel altid løbet af vind, og så skal hunden jo op i vind for at finde den. Her er et par eksempler på, hvordan det skal gøres. Hunden står stille og roligt og venter, og man kan se, at den er helt stram i standen. Føreren går op og stiller sig bag hunden. Hunden rejser så hårdt, at den rejser hen over fuglen, men har den præcist i næsen og får den hurtigt op. Men der er altid en risiko, hvis de rejser for hårdt, at de kommer til at rejse forbi fuglen og miste kontakten med den. Når hunden rejser, så stopper føreren den ikke, når han træner. Til gengæld bliver den kaldt ind, og det resulterer i, at hunden bliver stående og kigger efter fuglen, og så er der ro. På den måde risikerer man ikke, at den bliver træ i rejsningen. Derimod, hvis hunden støder en fugl, så bliver den stoppet bestemt, fordi den har for travlt. Hvis man har hunde, der er træ i rejsningen, så er det en god idé eventuelt at lave kommandoen om. For eksempel fra at bruge stemmen til at bruge fløjten. Det er jo fordi hunden har fået for meget respekt for kommandoen. Vi har også sommetider brugt en anden hund, som er sendt ind foran den stående hund. Det behøver ikke være en fuglehund. Det medfører, at den stående hund bliver misundelig og går med frem. I det hele taget skal man prøve at finde en metode, hvor hunden løser op. Når man træner, skal man huske at holde, mens lejen er god. Et par situationer er fint. Lad være med at lade hunden gå fra fugl til fugl. Det kan den ikke rumme, især ikke nogen hund. Hunden, det er et flokdyr, og det jager naturligt i flok. Og sekundering, det er ikke en fremmed ting. Her sekunderer de mere eller mindre hinanden, for at siden at jagte over ved skovkanten. Man kan godt lære hunden sekundering i line osv., men vi prøver den naturlige vej. En klog hund søger til den anden side, hvis den ser, at makkerhunden har stand. Hvis den går over i nærheden af makkerhunden, så skal den stoppes øjeblikkeligt. Den skal lære, at den ikke har noget at gøre der.
Hvis man har lydigheden i orden og kan stoppe hunden, så vil den hurtigt lære at respektere ved at lægge sig ned eller at sekundere. Selvfølgelig skal man træne hunden i sekundering, men hvis man gør for meget ud af det, så kan man få en hund, der sekunderer på alt, hvad der står stille i terrænet. Det er fint, hvis de kan sekundere, men det er meget bedre at have standen. Man skal til gengæld lære hunden, at den ikke skal over, hvor den anden hund arbejder, sådan at de kommer til at konkurrere om fuglen. På den måde kan hunden let lære at gå ind foran stående hund. Sørg altid for, at hunden enten søger til den anden side, eller at den bliver stoppet, når den søger over mod den anden hund. Så kommer sekunderingen helt af sig selv. Når hunden sekunderer, så husk at gå mellem de to hunde. Gå op foran den sekunderende hund, inden den anden skal rejse. Det er altid der, at den sekunderende hund går efter. Hvis man skal bruge sin fuglehund effektivt til jagt, så bliver den nødt til at være så lydig, at den ikke går efter hårvildt. Det er meget ineffektivt, og det er fuglejagt, vi træner i, og ikke drevjagt. Vi træner vores hunde i respekt. Vi har sat kaniner ud her i en lille kaningård. Det er måske at være lidt grundig, men i forhold til alle de gange, man skal køre rundt i terræn og lede efter hårvildt og hare for at træne, så er det her langt lettere. Ligeledes lærer vi dem, at de ikke må gå efter får. Fra hvalp af vender vi dem til at have et naturligt forhold til husdyr. I Norge er det meget alvorligt, hvis hunden går efter får eller rener på fjeldet. Inden man kommer på fjeldet, så skal man have et fårebevis. Et bevis for, at hunden ikke går efter får. Det får man ved en autoriseret instruktør, som må bruge elhalsbånd. Det er det eneste tidspunkt, der må bruge strøm. Først når hunden er helt afvendt, så får den beviset om at gå på fjeldet. Det er meget nemmere at vende dem af med det fra hvalpetiden af. Som regel, hvis man bare har dressuren i orden, så er det ikke noget større problem, men som ved alt andet, så er det den grundlæggende dressur, som er meget vigtig. Denne korthår er meget veldresseret, og den har ingen problemer med hårvildt. Den forholder sig helt roligt, når råvildtet springer. Sådan skal det være. Fra hvalpene er helt små, så tager vi dem med på skovtur, så tit vi har mulighed for det. Det er rigtig sundt for hvalpene. De lærer at holde en fin kontakt, og de får lidt hår på brystet ved at komme ud og opleve noget. Vi træner hvalpen i at holde god kontakt. Vi fløjter ikke på den. Hvis den bliver væk, så prøver vi at gemme os, så den lærer at holde kontakt med os. Det kan den huske resten af livet. Fra hvalpen er en 6-7 måneder gamle, så slipper vi dem på marken i modvind. Vi gør ikke noget, de skal først have jagttryk. Vi sørger for, at der er lidt fugle, og det eneste de ikke må, det er at rende efter hinanden. Hvis de får lov at lege sammen, så lærer de ofte at løbe efter hinanden. Det kan udvikle sig til en dårlig vane, hvor de løber efter markeren, når de bliver lidt ældre. Derfor stopper vi dem altid, hvis de leger, og prøver at få dem til at løbe til hver sin side. Det er meget lettere at lære dem, når de ikke er så gamle. Om sommeren kan man få det problem, at de begynder at løbe efter insekter og sommerfugle, og tage stand for dem. Det kan efterhånden blive en vane. Men heldigvis går det oftest over, når de bliver jagttændt, eller en vintersæson uden insekter kan afhjælpe problemet. Men det er vigtigt, at hundene kommer for vildt, sådan at man minimerer problemet så meget som muligt. Små problemer bliver ofte til grimme vaner. Indtil hundene er begyndt at jage for alvor, så gør det ikke så meget, at de løber lidt efter fuglene.
Først når de rigtig begynder at jage, så stopper vi dem. Men så skal dressuren også være, så vi kan gøre det. Og reviering lærer vi dem først, når jagttrykket bliver stort nok. Her er Maiken. Hun har et rigtigt jagttryk og kan nu begynde at lære reviering. Helst vil hun løbe langs kanterne. Vi går på midten af markerne, aldrig ude ved hegnet. Der kan hun selv finde ud af at gå. Og hvis hun render for langt, 60-70 meter lige ud, så vender jeg hende med et kort trut i fløjten, som vi har lært hende under dirigering i apporteringsdressuren. Vinker hende lidt over med armene og går i modsat retning. Det er en stor fordel, hvis hun opdager, at der er vildt på den åbne mark. Så man går et sted, hvor der for eksempel er ærehøns. Vi krydser lidt ud over marken og dirigerer lidt med armene, men kun ganske lidt, for hun skal selv lære at opsøge vildtet. Hvis man er alt for bestemt i sin dirigering, så får man en robotsøger, der krydser foran en og egentlig ikke går på jagt. Det er kun hunden, der kan lære at finde fuglene, så man skal give hende frihed til at arbejde. Hvis der er to hunde, så vil den ivrige hund ofte komme til at ligge for dybe slag, både fordi den konkurrerer med makkeren og fordi den vil fremad. En sådan hund må man stoppe og kalde tilbage, indtil den lærer at ligge slagene, cirka et bøsseskud ude. Hvis man dresserer for meget på hunden i søet, så lærer man den let at vende ind mod en, altså at kovende. Det vil sige, at de egentlig søger terrænet af to gange, og det er meget ineffektivt. Hunden skal hele tiden lægge slagene fremad op mod vinden. Men kovender hunden, og det er ofte kun i den ene side, så sørger man for, at hver gang hunden går ud i den side, den kovender, så går man hurtigt fremad, så man er lidt foran hunden, når den skal vende. Så lærer den efterhånden at vende fremad, i stedet for at gå bagud. Og så fløjter man selvfølgelig ikke af hunden, når den er ude i den side, hvor den kovender, uden at man er foran hunden. En effektiv fuglehund skal gå med et stort tryk, det vil sige høj fart. Jo højere fart hunden går i, jo større chance er der for, at fuglen trykker. Så en effektiv fuglehund skal gå med en høj fart, men ikke højere, end den kan magte fuglene. En hund, der bare løber og går forbi fuglene, er meget ineffektiv, og den skal man have ned i tempo. Der findes hunde, der er så glade for at løbe, at de helt glemmer at bruge næsen. En sådan hund må ind og gå et meget kort sø, sådan at den kommer ned i fart. Har man en tjusket hund, så må man dæmpe søet. Et sø er i dybden cirka et bøsseskud, aldrig større end hundens næse kan følge med. Til gengæld er bredden det anviste terræn, og hvis den ikke kan dække hele terrænet, så skal den vende i samme punkt på siden, således at den ikke efterlader hakker i terrænet. En veldresseret hund finder hurtigt ud af det. Når den er ude ved det punkt, den skal dække, så vender man den på fløjten et par gange, og så skal den selv vende i resten af slippet. En del folk fra de nordiske lande rejser til de sydlige lande, hvor den mest almindelige prøve er FCI-prøven. På en FCI-prøve bedømmer man hundens sø, fart, stil og næse. Stilen er i forhold til racen. Normalt skal hunden gå med hovedet i skulderhøjde eller lidt over. Og i en let og smidig galop. Trykket skal være stort for at navle fuglen. Går man forbi fugle, så er det en dødssynd. For hunden skal selvfølgelig ikke gå stærkere, end den kan magte fuglene. Den må ikke løbe for synens skyld. Afprøvningstiden er normalt 15 minutter, og man starter med et friminut. Man har absolut ikke tid til at spilde tiden. Om efteråret er det som regel parsø, og der kan fældes fugl. Om foråret er det som regel solosø, og det er normalt kun agerhøns og stenhøns, der tæller, da man vil se hunden magte fuglene på den åbne mark. Når der ikke fældes fugl, skyder man selv med pistol.
Kun hvis hunden går til topkarakter, og der ikke har været fugl på terrænet, kan der gives omprøvning. Fældes der fugl for hunden, må den aborteres, så snart den rører jorden. Og det er hundeføreren selv, der afgør, hvornår der må gives rejseordre. Det er til gengæld dommeren, der bedømmer, hvad han vil give for præstationen. Afprøvningen vil altid foregå i modvind. Det første minut, som er friminuttet, bruges til, at hunden skal finde vinden, og der tæller man kun de positive. En stødning tæller ikke negativt, og en stand tæller fuldt ud, hvis den er i orden. Kun på Hubertus-prøverne er det en selv, der fælder fugl. På de vanlige FCI-prøver er der skytter med. En anden udbredt prøveform, det er Sankt Hubertus. Man går solosø og går på jagt med sin hund. Man starter med 100 point, og så trækkes der fra. Alle de fejl, man kan lave. I store træk, så skal man vise, hvordan man går på jagt med sin hund. Det er lige for præsentation af gevær, patroner, hund, og hvordan man vil skyde, og hvordan man vil færdes på det anviste terræn. Og hvordan man udnytter vinden. Og så selvfølgelig, hvordan man skyder. Til VM har man 6 patroner med, og man må fælde 2 fugle. Her havde vi stand, og der er fældet en fugl. Der bliver aborteret med det samme. Når hunden har stand på en FCI-prøve, så er det en fordel at gå ved siden af hunden. Hunden må helst ikke springe frem. Fordi man vil se, nøjagtigt hvor præcist hunden er på fuglen. En nordisk rejsning accepteres, hvis man siger det i forvejen. De fleste sydlandske dommere har aldrig set den form for rejsning, så det er sjældent, man får noget særligt ud af det. Og hunden skal være 100% sikker og præcis, og der skal være 100% ro, når fuglen er rejst. Flyver fuglen, når man går op til hunden, er det fuldt acceptabelt. Bare hunden er i ro, når fuglen letter. Og den skal lette præcist foran hunden. Lange opfølgninger, det er uacceptabelt. Da man vil se, at hunden har navlet fuglen, så efter få meter, så bliver hunden koblet, og så bytter man side og prøver, om makkerhunden kan finde fuglen. Har man 3 stande uden fugle, så er man diskvalificeret. På en almindelig FCI-prøve, så kan alle hunde over 10 måneder deltage. Og det er absolut en anbefalelsesværdig prøveform. Den er spændende, og det er normalt meget kompetente dommer, der dømmer. Selvom slippene er korte, så kræver det en rigtig god hund. Den skal bruge al sin energi i slippet og gå for fuld tryk. Den film, vi har lavet her, den omhandler kun arbejdet på marken. Vi ved godt, at en stor del af de svenske og norske hunde næsten udelukkende bliver brugt i skov og på fjeld. Men lige meget hvor hunden bruges, så kræves det, at hunden er lydig for, at den er velfungerende. Og hvis hunden har lært at revirere, så vil det kunne bruges alle steder med stor fordel. En hund, der har lært at lægge søet op mod vinden, vil altid selv, hvis den har et ordentligt jagttryk, gå ud og finde vinden. Så et medvindssø er ikke et problem at lære en hund. Det man skal lære hundene fra unge af, det er at lægge søet op og gå et rigtig revirerende sø, og derfor træner vi unghundene i modvind og aldrig i medvind. En hund, der går på fjeldet, kan ikke gå med samme tryk som en hund på en FCI-prøve. En fjeldhund skal være udholdende. Den skal kunne gå hele dagen og ikke i et kvarter, så den skal økonomisere energien. Der er masser af fjeldhunde, som klarer sig ganske fortrinligt, når de kommer ned på lavlandsprøverne og på FCI-prøverne. Måden, man får dem til at gå mere intenst på, er, at man under træningen til FCI-prøverne går korte slip, kobler dem op hver gang de slapper af, så varer det ikke længe, inden de simpelthen løber for ikke at blive koblet. Og dressuren er lige så vigtig begge steder. Udfordringen er jo den samme.
På fjeldet er der ren får og de forfærdelige lemminger, som vi synes er det største problem. Når der er mange lemminger, så er der som regel også mange ryber, og det er selvfølgelig dem, hundene skal interessere sig for, og ikke lemmingerne. I Norge må man give strøm mod rener og får ved en autoriseret instruktør. Det har været meget bedre, hvis det har været mod lemminger. Dem har vi langt større problemer med. Der er mange ryber, når der er mange lemminger. Det er, at der er rigeligt af føde til rævene og rovfuglene i lemmingerne. Det er hårdt at gå på fjeldet. Landevejen ligger som regel ikke lige ved siden af, og det kræver et hvil en gang imellem og noget at styrke sig på. I skoven kan der både være el, råvildt og mange andre former for vildt til at friste hunden, så der er dressuren absolut vigtig. Det er også vigtigt, at hunden holder god kontakt. Mange lærer deres hund rapportering i skoven, enten på fløjt eller den kommer tilbage af sig selv, når den er væk fra føreren. Men det er en stor risiko, for fuglene flygter, når hunden løber tilbage til føreren. Og i de moderne GPS-tider er det jo nok begrænset, hvor meget det i virkeligheden bliver brugt på praktisk jagt. Men vi holder på dressuren, bruger personligt ikke GPS, da man på den måde meget let laver ulydige hunde. Ved at gå bagefter, så den ikke selv lærer at søge kontakt. Kun hvor der er uld, synes vi, at det har en berettigelse. Dog vil vi helst have, at hunden bliver stående, så det kun er i nødstilfælde, at vi kalder hunden tilbage, hvis ikke vi kan finde den. Hvis man har en hund, der ikke er for fast i standen, så er det en god idé at kalde den tilbage en gang imellem. Det skal man kunne med en lydig hund. Og når man kan kalde den af standen, så bliver den også mere fast i standen. Det er også irriterende at skulle lede efter sin hund i lang tid, fordi den har stand et sted, man ikke kan se den.